Hej alle sammen, jeg hedder Thor, og i dag vil jeg fortælle om, hvordan det var at være i krig. Det var ret ubehageligt, fordi man kunne risikere døden. Og det går først op for en, når folk kommer til skade eller dør. Før jeg tog afsted, troede jeg, at jeg ville savne det at være derhjemme helt vildt. Men da man så tog afsted, blev det mere en byrde at skulle ringe. Folk dernede var som min bror eller søster, fordi man var så meget sammen med hinanden, og man altid havde hinandens ryg. Jeg synes, alle burde læse bogen Helmand, fordi at den giver et rigtig godt indblik i, hvordan vores danske udsendte har det. Og så giver sproget og beskrivelserne også en følelse af, at man står i det moment, som der ligesom er, når det bliver beskrevet.